Hvad fanden er klokken? Hold da kæft. Nej. Hvordan skal jeg vække ham? Nu ved jeg det. 3, 2, 1, Allahu Akbar! Tysker! Nej, Norge! Finland! Nej. Hvad skal vi? Vi skal væk de der tingester. Hvad? Røverne. De skal over og røve vores sten. Ja, det må du heller gøre. Jeg har ikke tøj på, eller jeg har det her på, og jeg har strømmer på af en eller anden grund. Bare Ja. de der bånd, jeg skal... Ja. Ja, det... Hej. Hvad fanden laver du her? Nå, det var fordi, jeg ledte efter jer, og så jeg kunne ikke rigtig finde jer. Så jeg har lige fundet jer. Hvor er han den spastiske? Nå, han skulle hen til en skraldespand, han kaldte for Rasmus. Rasmus. Ja. Det. Alle ved, hvad skal der kalde en skraldespand for Paul. Ja, det giver også mening. Nå, jeg ledte efter jer, men... Nå, jeg skal lige se... Hvor er ham den anden? Hvor er gangster nummer 2? Han sover derovre. Nå, okay. Klokken... Ved du, hvad klokken er? Nej, I skulle have været afsted for en time siden. Shit. Nu finder jeg ham der, og så skal jeg over til museum Bolsted. Bolsted Museum. Hvad skal vi der? I skal stjæle stenen. Nå. Okay. Hvad farve? En sten. Den er ved noget glas. Hvad føles den som? Hvad lugter den af? Det spørgsmål, du er ikke den kloge af dem. Ja. Jeg har aldrig set den før. Så. Det er en sten. Det er en værdifuld sten. Du ved nok, hvad det er, når det er, at det... Men i hvert fald, gå så afsted med dig. Ja. Afsted. Victor! Peter og Victor skal lave et klub, ellers så er deres eventyr slut. Hvis farmand render rundt og laver ballade, bliver Peter og Victor nødt til at forlade ham. De møder to gangster, som gør sig klar til noget ulovligt, som de ikke kan forklare. Og drengene skal stjæle, det er ikke engang løgn. Forhåbentlig har Peter og Victor lange løg. Yes, vi ses, drenge. I må have det godt på det der røveri der, som skal. Ej. Yes, I må have det godt. Nå, så museet burde gerne ligge sådan den der vej, ja, så der skal vi jo bare gå hen. Okay. Hey, jeg sagde den vej. Ja, godt gået. God dreng. Nå, ja, men vi må bare gå derhen. Ja. Hej, vi vil gerne ind i det der museum. Har I billetter? For så kan I komme ind. Ellers så skal I over og købe nogle. Nej, vi har ikke billetter, men hvad koster billetterne derovre? Det koster 200 per person. Ja, 200, det... Har du penge med? Nej. Hvad er penge? Så kan I desværre ikke komme ind. Jo. Det er så... Hvorfor skal der også være noget, der hedder penge? Og vi kan komme derind. Ja, hvis ikke vi kan komme derind, hvad skal vi så gøre? Vi stormer det! Ja, find vores slum! Må vi gerne komme ind? Nej, jeg skal have en billet, som jeg sagde lige før. Så bliver vi nødt til at tæve ham nu. Hvad mener du? Okay, nu går vi ind. Hey, det er godt nok et fint museum, det her. Jeg har gået derop. Ja, lad os se, hvad der er deroppe. Det er nogle dejlige popcorn. Ja, jeg fandt dem ved siden af en død rotte. Det er ved siden af en død rotte. Ja. Jeg vil lige lukke. Det er godt. Nå. Det er da noget fint lys. Hvad er det her? Hey. Hvad? Horn. Det er ikke det, vi leder efter. Det... Kan du ikke se det der ved siden af? Er det en sten? Det er den sten, vi leder efter. Nå. Den sten, som vi skal... Den diamant, eller stendiamant ting, så vi kan sælge. Den er dyrbar en, så vi kan redde Bolsted. Nå jo, det er derfor. Nå, det er derfor, vi er her. Nå. Hvad tror du, vi Flyt var dig. her for? Nu skal vi åbne. Du kan klart nok ikke få den op. Prøv at se her. Men er der kamera nu? Nej, okay. Fint nok. Og så.
Så er du Vent. Der er en, hvad er det for en... alarmen. Shit. Der er en alarm. Ja. Der er en alarm. Nej, fuck, vi bliver nødt til at gå. Shit, fuck.